Hej venner, og velkommen til Microgreen Danmarks videopodcast. I dag der skal vi lære at lave sennep. Og til det skal vi bruge 2 bakker. Vi skal bruge en hampemåtte, vi skal bruge lidt vand, og vi skal bruge vores sennepsfrø. De her sennepsfrø har jeg lagt i blød i 10 timer, og efterfølgende taget dem ud af blød og egentlig ladet dem ligge i et døgn, inden at jeg har begynder på noget. Så begynder de at spire en lille bitte smule, og det gør det lidt nemmere at håndtere det. Men jeg starter med at hælde vand ned i min bakke. Lige så stille og roligt får det fordelt jævnt, og får måtten gjort gennemblød. Og nu skal vi se her. Jeg kan godt lide at hjælpe lidt til med hænderne. Så går det lidt hurtigere. Så efter at måtten den er gennemblødt, så tager jeg egentlig det resterende vand og hælder ud. Der må stadig gerne ligge en lille smule vand ned i bunden, men det må ikke sejle. Så tager vi vores sennepsfrø og fordeler. Det der er vigtigt med sennep, det er at de ikke må ligge for tæt, fordi hvis de ligger for tæt op ad hinanden, så spirer de ikke ensartet, og det gør, at der nemt går mug i dem. Så de må ikke ligge og klumpe, men de skal også ligge tæt nok til, at de ligesom laver den her skov af mikrogrønt. Skal vi se her. Så. Og det ser sådan her ud. Efter jeg har gjort det, jamen så tager jeg min anden bakke og stiller over, og så lader jeg den være i 3 dage. Og efter 3 dage, jamen så løfter jeg den. Og som I kan se her, så har jeg løftet den her i går og sat den i lys. Så nu begynder det at lige så stille og roligt at komme frem. Og jeg vil skyde på, at der går 3 dage, så er bakken klar. Men så har I lækre sennepsspirer derhjemme, så jeg håber, at det var brugbart, og hvis I har nogle spørgsmål eller er i tvivl om noget, jamen så skriv en kommentar, så skal vi forsøge at svare på det hurtigst muligt. Hej igen.